Jeg vil vise her, hvordan man laver øjesplejs i træslået tovværk. Det man først skal tænke på, det er, at vi skal selvfølgelig have afstanden. Man siger, at den skal minimum 3 tørne igennem. Jeg plejer, når vi er nede i den her tykkelse, så sådan en fingerlængde her. Det passer meget godt. Man kan så vælge at bruge taklegarn, som man jo rigtig skal gøre, hvis du kigger i søfartsbøgerne, sådan ABC'en eller et eller andet. Jeg plejer nu bare at bruge et stykke tape. Det er det nemmeste, og det holder fint. Når vi har sat tape på, så skal vi have åbnet heroppe for enderne. Nu er den jo brændt fast heroppe, så man skal lige være forsigtig, at det ikke løber op, når du får pillet dem af. Så åbner du det. Der kan du så vælge at lægge taklegarn rundt om enderne her også. Du kan bruge et stykke tape, eller du kan brænde enderne. Nu er det her sådan noget plastiktov, eller plastikræb, så det er dejligt nemt bare at brænde enderne. Det er ikke alt tovværk, eller ræb for den sags skyld, der er lige egnet til det. Vi har fået åbnet op her, og nu skal vi have størrelsen på øjet. Vi kører den her størrelse cirka. En meget godt trick, synes jeg, det er at lægge det sådan her. Så har jeg en ende ud her, og skal vi så vise, har en ende ud her, og en ende ud her. Så man ligesom kan sige, at du har det træ, og den ligger langs. Så finder du et sted, hvor du åbner op. Vi tager den der, drejer op, så kører vi den sorte igennem her, ind igennem. Det var det første indstik. Kører venstre rundt, hvor I så kan se, at her har jeg kørt den sorte op og under den gule her. Og lige ved siden af den, jeg har kørt under, der har I så den næste, hvor I skal have nummer 2 ind. Og rundt og op. En god ting er hele tiden at dreje rundt i tovværket, så forholder I formerne. Den sidste, den sidder så her og stikker ud. Der kan I, hvis I kan se, den er kørt op der. Igennem den sorte, forkert side, her. Der sidder den sorte her helt alene. Og der kører I selvfølgelig tredje ind. Så tager vi en start. Der kan I lige spænde op. Og så går vi tilbage. Den her er kørt ind her, under den her, og skal så over den sorte, og videre ind under den gule. Op og ind igen. Næste springer en over og kører igennem her. Du skal faktisk altid springe den over, hvor du lige har kørt den sidste igennem. Eller den forrige igennem. Spænd op. Drej rundt.
Hele tiden venstre rundt. Tag den næste. En over og en under. Og det fortsætter vi så. En over. En under. Rundt. En over og en under. Og den sidste. En over og en under. Så nu har vi lavet 3 indestik. Nogle laver 4 for at være sikker. Nu kører vi bare med 3. Du kan så afslutte den. Lad den stoppe her, klippe enden af. Brænde dem. Lave takle rundt om. Men du kan også enten halvere de her. Køre alle 3 igennem. Eller du kan bare nøjes med at tage 2 af dem. Du lige kører igennem. Så de 2. Så de 2. Og når du så kører 2 igennem, så kører du 1 igennem. Så får du ligesom afsluttet den lidt pænere. Så har vi at klippe enderne af. Som sagt, det er plastiktov det her, så det er dejligt nemt bare at brænde den af her. Tryk. Sådan der. Hvis det nu er rigtig kraftigt tov, så kan man lige tage en gummihammer eller en træhammer og lige slå den, så ligger det så rigtig flot. Så er det ellers bare at pille til den af. Så. Og så har jeg et øjesplads.